publisher-siden, det som det hedder, ja, SSP-biten. Jeg har jobbet ganske længe inden branchen her, og medlem af Danske Medier har også hjælpet til i Norge med deres RTB-taskforce. Og uforvarende så kom jeg at blive ordførende for den her gruppe, som vi har jobbet til sammen som seneste 3 måneder på at forberede den her handbog for jer. Skal jeg også passe på at takke Google Translate. Så det her er et nyt sæt at nå anvenderne. Vanligvis planerer annoncører at nå ret målgruppe på indhold eller affinitet. Kanskje man kan tilhandeholde information fra en interne undersøgninger i fra siten eller eksterne som TNS eller IRM eller Comscore. Men ved man, hvem man eksakt levererer sit budskab til? På dette tidspunkt, på dette stille, på denne placering, for denne anvender. Kanskje om siten kan målrigte indligt annoncørens ønskemål. Så med RTB-teknologi kan man anvende opsamlet information, som til eksempel retargeting, til at nå en målgruppe. Jeg håber sådan, I får ret information at udvurdere det i dag. Så hvad er det, som har forandret? Vi behøver ikke sælgere. Ja, klart, vi behøver sælgere. Men de har en anden rolle, og de kommer at have mere fokus på målgrupper og koncept, premiumplaceringer, rammeaftaler og at prædikere. Vi behøver ikke mediebureau. Jo, vi behøver mediebureau. Men de bør fokusere mindre på at forhandle med medier og kontrollere annonceformat og rapportere og diskutere diskrepans med medierne, og underleverans for forhandler, kompensation og sådan. Vi behøver ikke traffics. Jo, vi behøver traffics. Men de bør agere mere som ad-ops og fokusere på afkastning, optimering og vilkår og placeringen, som kommer at erbydes i RTB'en. Ad-ops er sitens guld. Det er her, at I kommer at satse publishers i fremtiden. Og annoncører, så klart, dem behøver vi. Så hvad betyder det for medierne, for publishers? Optimering af trafik, premium, segmentering, overskudstrafik. Hvor kan vi kapitalisere på det? Og hvad er egentlig en overskud? Forsælgning af løsninger som til eksempel sponsorater og takeovers, som er et premium. Sælgeeksponeringen, som er svær at sælge, kan se annoncøren er villig til at betale mere for en placering, som ligger below default. Derfor, at det er den rette anvender, det er det rette kontekst. Og data kommer at spille en stor rolle, og for publishers kommer det jo til eksempel at være vigtigt at kunne sætte den rigtige floor price, altså den pris, som man mindst vil sælge en eksponering til. Det kommer også være vigtigt, at man håndterer en blacklist, for det kan kanskje være annoncører, som man ikke ønsker skal være på ens site. Ja, og så er det muligt at sælge mere segmenteret markedsføring igennem en RTB'en med alle de data. For mediebrugssiden, analyser siger, at hvis reklamebaseret forsælgning på RTB kommer at opleve en stærk tilvækst, som Charlotte sagde i børgen. Der findes mange olika cifre på det her. I USA forventer de en tilvækst på 71% imellem 2010 og 2015. Storbritannien mere end 100%, Frankrig mere end 100%, Tyskland omkring 100%. Vi ved ikke eksakt hvor mye, men alt peger på, at der kommer at være ganske mere trafik her. Så det kommer en blive en effektivisering af. Skal jeg passe på at klikke frem her. Så det kommer en effektivisering, som gør, at mye mere udrymme kommer at blive solgt på RTB. Så det foregår, at hvor kommer det til at se ud i mediebyråernes affærsmodel? Kommer annoncørerne selv vil håndtere medier i, kommer de at tage ind den her ekspertise indomhus, eller hvad skal mediebrugerne gøre?
Hvem kommer at sikkerstille afvigelse? Hvem skal betale medieprovisionen? Eller kommer mediebureauet igen og fungerer som konsult og får tjener penge på som konsulter? Kommer mediebureauet at ændre sine kompetencer og rekruttere databaseadministratører i stillet? Så der kommer lidt forændringer i kompetencekravene her også. Sidst er det jo annoncørerne. Altså der bliver andre parametre at planere og briefe og rapportere på. Mindre indkøb af titler og placeringer. Også det, at man kan opnå et bedre frekvensopnående, eller få et bedre frekvensopnående. Og det gør jo, at man kan planere på tværs af olika sider. I dag har du kanskje et mediekøb på 5-6 olika sider. Men i fremtiden kan du så med, via ATB planere at gå ind på alle disse sider via en RTB-indgang med en DSP, hvilket gør, at du kan optimere din frekvens på tværs. Så der er mulighed at linke kundedata med mediedata. Der er kanskje lidt mindre transparens på placeringen, om inden man vælger den rette DSP, som også kan se, hvilke sider og hvilke indhold, at man levererer på. Og så skal man kanskje tænke lidt på varumærkeskyt, altså brand protection. Er det okay at vise sin annonce på mydummy.com eller nogen ting? Eller skal det være på svenske kvalitetssider? Så man skal være sikker på, at man levererer sin annoncebudskab det rette sted. Sen er der jo linken mellem masskommunikation og CRM. Før vækker havde vi en konference i København, og under denne konference der var der en annoncør, som hedder Nykredit, som er et finansieringsinstitut, og de sagde, at de skulle ville anvende 50% af al deres online markedsføring gennem en RTB. Og noget af det, som de tykker var jette interessant her, det var, at hvad de før forsøgte at få talk i deres målgruppe på mange olika sider, så kunne de nu se, hvem som kom ifra en Nykredits egen site. Og kanskje de havde nogle budskaber til de anvendere, som havde besøgt deres egen site. Nye produkter og sådan. Plus de kunne se alle dem, som ikke havde været på deres site, som de kanskje antog at være prospects eller nye emner. Så i langt højere grad at jobbe med segmentbaseret markedsføring kan være en idé her. Udfordringerne. Ja, men det som vi ser igennem det job, som vi har gjort med RTB og SSP, det er, at der findes ikke særligt mange standarder. Vanligvis så ser vi på de internationale RTB er bare Universal Ad Package. Universal Ad Package er en topbanner på 7,8 gange 19. Det er den høje skyscraper på 160 gange 600, og så er der den her content banner MPU på 300 gange 250. Det findes fremst på Google Ad Exchange, men den svenske marked har mange olika format, og jeg tror det er vigtigt, at vi får fokuseret på hvilke format er det, som vi skal bygge ud på en RTB. Så det bliver lettere for annoncøren at ikke skulle gøre alt for mygget materiale. Sen er der ganske få leverandører af RTB og Ad Exchanges just nu. Google og Microsoft er størst, og der er ganske få svenske publishers, som har muliggjort at købe deres annonceudrymme på en Ad Exchange. Der er lidt efterfrågen end så længe. Der findes faktisk bare et fåtal DSP'er, som er aktive i Sverige nu. Adform, Delta, Immediate og MediaMath er nogle af dem. Så er det også en stor fråga om ægenderet, og det bliver lidt religion. Hvem er det, som æger den her data? Er det publishers, eller er det annoncører? Så et synspunkt kunne være, at jeg tror, at desto mere datavalidering, der kommer med en annoncevisning, desto mere er annoncøren redo at betale. Men jeg ved, at her i salen findes andre synspunkter, og kanskje, at den person kommer at tale om det senere. Jeg ved ikke.
Vi får se. Det er i alle fald nogle ting, som vi inden om RTB Taskforcen kommer at fokusere på her fremover. Og vi får også sikkerstille, at publishers og annoncørers teknik kan komme overens med hverandre. Lidt key takeaways her. Automatiseret Cybersæl kommer at have en mye større rolle i den svenske mediemarked. Altså mediebrugerne introducerer mere DSP og trading desk. De vil effektivisere det her. Så det er enten en fråga om, om det henter, men nær det henter, og nær det bliver mest effektivt. Cyber målgruppe er fremtiden, men regulering af anvenders data er vigtigt at tage hånd om, og Medieship kommer alt højere grad drives af data, og data kan bidrage til højere pris. Og så er der også det her sådan med at validere og optimere. Annoncørens varemærke kommer ikke på, at den ikke kommer på nogle low content sites eller sites, som man ikke ønsker at, at være på. Tiden er her nu. Så jeg vil opfordre, at I lærer jer at forstå, hvordan man anvender teknikken for at er ikke en vinding. Men lad os se ved lidt andre cases på nogen, som har effektiviseret dette. Dilem Gyller. Hallå, yes. Hej, Dilem heter jag, vd på Netrix Sales. Jag ska dra ett case på en av våra publicister som heter Tyda.se. Netrix Sales är då en SSP, en sell-side platform. Tyda.se